velkommen små børn. Vi har simpelthen tænkt os at have et par mennesker på besøg. Den ene bliver en klovn, og det er klovnen din mor. Og så skal vi samtidig også se lidt magi i sådan noget, hvor man kan flyve et stykke papir frem, det flyver lidt væk, hul i det. Og det er simpelthen tryllekunstneren Frederik Nikolaj den anden, som er verdens bedste tryllekunstner. Og de kommer ind lige om lidt. Jeg synes lige, jeg skal sige til jer, det der beskyttelsesudstyr, I har. Vent nu lige lidt. Vent nu lige lidt. Vent. Okay. Jeg er blevet bedt om at præsentere ham på staten. Jeg er blevet bedt om at præsentere, fordi den er vært på Talent Plus. Så nu kommer han. Den store tykke, verdens første tryllekunstner. Nu kommer han. Hækkemanden. Goddag, far. Goddag, far. Goddag. Hej. Hvad vil du starte med her? Okay. Hokus. Nej, du sagde ikke Ramsen. Det var hokus pokus. Flødeboller med kokos. Det er lige noget for Sofus. Hokus. Flødeboller med kokos. Hokus. Flødeboller med kokos. Det er lige noget for Sofus. Det er lige noget for Sofus. Hey. Det er så de små mærke. Det var meget fantastisk. Kan I gøre det igen? Tilbage. Rejs dig lige op. Godt, så tager vi det igen. Hokus. Flødeboller med kokos. Det er lige noget for Sofus. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Jonas, hvad var det? Det er jo farligt. Det er ungeren. Okay, og det er mit næste nummer, der er. Jeg får det her til at forsvinde hinanden. Er I klar? Ej, hvad er det? Du kan læse dem. Au, hvor har han gjort? Hallo. Du er børnenes ven fra helvede. Jeg giver op. Jeg giver op. Du er talentløs. Lav en tryllekunst til. Okay, rejs for ham, hvad skal jeg? Fødderne chipsen. Nu vil jeg forsøge at tabe mig en virtuel tryllekunst. Hokus, en virtuel. Skyder og løgner. Jeg synes altså, vi skal klare af mig. Jeg synes, jeg finder lige ud. Jeg skal lige have penge tilbage. Jeg tror, det var nok det mest lavsige. Og det er mit sidste nummer. Jeg kan sætte den her nøgle i hovedet på Jonas. Eller, I er totalt lavsige. Eller, I virker ikke til den her 16-års fødselsdag. Gå væk. I kan jo ikke engang magi, som I kan jo ikke engang. I kan jo ikke engang føre magi, som for eksempel. Og så sådan et stykke blåt ting frem. Nej, det kunne I ikke, vel? I kunne gå til kvænder med for helvede. Jamen. Magien stopper aldrig. Det må jeg hjælpe for dig. De talentløs snart. Eller hvad?